YouTube og velkommen endnu en gang til Ratchet&Clank All4On. Og vi spiller sammen med Jonas Gaming og Hjalte Gaming. Det her det er episode 6! Ja! 6! Kom. 6! Ja, kom. Så er det første. Betvivler man nogensinde min overlegenhed? Nej. Forbrændernummet er blevet låst af på grund af helt overdrevet roderi. Okay. Smid affald ind Vi tager 2 hver, okay? Vi skal tage 2 hver. Hop ind. I skal smide den ud i hullet. Og I slipper den på den samme knap som I tager den op. Hvor mange har du lige taget nu? Det er taget 2. Forbrændernummet er rent. Ja, nu har vi 2 guldstjerner. Jeg er fanget på en eller anden skraldplanet, når jeg kaster affald ud i en fabrik. Jeg bliver overstrås i samfundet, hvis det her Nu er det den her vej. Nej, det er Affald efter mig. okay, I tager resten. Nej, jeg tager den her. kasser og bolde. Nej, Jonas. Hjalte, gå derover og tag den. Mission gennemført. Godt klaret, håndlanger. Cirkel. Sådan der. Vacuumer kan interagere med alle maskiner, der har en kranssvummer. Se på træningshåndlangerne som reference. You are deaf now. Kom. Hey, herovre! Vi skal tage en hver. Jeg tager den her. Mission gennemført. Ja, nu har vi 3 guldstjerner. Vi er næsten klar til at tage hen og undertrykke tarbrugerne. Nej. Mangler I 4? Okay, Disse så skabninger skal er vi blevet tage. lukket ud af deres fold. Skal vi tage en Indfang her? dem med din vacuum. Og hvad så med den sidste? Må jeg så gerne tage den? Ja. Okay. Tilhører mig nu. Jonas? Eller Hjalte til dig? Sådan der. Gennemført. Godt klaret, håndlanger. I kan opbevare skabninger i jeres vacuum. Okay, nu kan vi tage en af dem der hver. Hop ind. Det er jo ikke dig, der skal opnå en. Hvor mange har du taget? Der er taget en. Hvor er den anden? Hvor er den sidste? Den er herovre. Kom nu, smid den. Ja, den er herovre. Så lige der. Hop ind. Den ligger lige derovre. Lige der. Og I skal tage de der resten af de der bolde. Jonas, du tager dem herover. Jonas? Hjalte, Jonas, læg den der. Læg den. Hey, herovre! Kom. Kom så. Kast. Du skal ikke rykke dig, før du har kastet. Du skal rykke dig efter, du har kastet. Sådan der. Ja. Heltebolde. Lås op for nye udseende med heltebolde. Ui, kom nu. Jeg er lidt sådan. Magic. Hvornår kommer vi ud? Det kommer vi lige om lidt. Kom med herover. Ja, Hjalte, du skal tage de næste bolde. Og ingen må tage dem. En vacuum kan også bruges til at slynge håndlangerkollegier gennem luften. En skal hoppe op. Okay, min ven. Skyd, når du er klar. Her, Hjalte. Jeg er klar. Nej, Hjalte skal have de der bolde. Sådan der. Wow. You are